græs. Ja, det ved jeg. Ja. Og i dag holder vi pause og samler ind til Rødbarn. Ja, det ved jeg også. Det har jeg også gjort. Det har du gjort? Ja. Okay. Jeg har ikke samlet ind, men jeg har været der. Du har været der? Ja. Så skal du ikke komme igen. Jeg vil ønske dig en rigtig, rigtig godt dag. Tak skal du. Er der nogen, der har indsamlingsbøsser? Det har vi. Ja, vi har jo... Der er flere, som er der. Det er fint i jakkesbøsser. Ja, mange tak. Det er godt, det er ikke at sidde, eller så kan man høre, der er ja, ja. Jeg er en af de ældste hernede. Ja. Jeg har haft det i 26 år. 26 år. Og det startede med jord og to snore, og så sagde de, det er der, du skal være. Og så har jeg altså selv fået det op at stå. Okay. Velkommen til. Jeg er ude og samle lidt ind, jo. Er det noget, man kan... Jeg har også i dag. Hej. Goddag og velkommen. Tak. Ja. Du lyser jo også op på det hele. Det er populært. Ja, det er det. Ja. Det synes jeg godt, man kan sige. Ja. Så det er godt, hvis der er... Nå, nej, du bor ikke her. Nej, man skal bo i kommunen, ikke? Ja, ja. Så er boller inde ved siden af. Er det rigtigt? Yes. Jamen, så må vi jo videre. Ja, og tak for besøget. Ja, det godt. Og tak for bidraget til Red Barnet. God indsamling. Tak skal du have. Vi kæmper bravt for at hæve Lyngby. Gør I det? Ja, det kan jeg love. Ja. Lige nu er og det har vi god grund til. Lige nu er jeg ude og samle penge. Jamen, så skal du også have penge, kan jeg forstå. Hvis det kan lade sig gøre. Jamen, så må du have færdig penge på, der er ikke andet. Er der nogen, der vil have kaffe? Meget gerne. Ja, det kan jeg heller ikke sige nej til. Og en bolle, I kan rulle tag, og det her kommer vi ikke videre i dag.